Pernille? Ja? Er dit værktøj, der hænger nede i kælderen? Ja, hvorfor? Det er fordi, at jeg rørte lige noget af det der var blod over det hele. Hvad for noget blod? Jamen, det ved jeg ikke. Du kan jo lige prøve at komme ned og kigge engang. Ja. Der er der ikke noget blod? Jamen, det forstår jeg ikke. Det er noget... Der er ikke noget nu i hvert fald. Okay, Thomas, hvor er det der kniv fra? Den... Du skal bare holde dig væk fra mig. Din, du skal... Pernille, vent! Hey, vent! Hej, vent! Vent, du misforstår! Du skal bare holde dig væk. Pernille! Han er derinde! Det er alarmcentralen. Hallo? Er der nogen? Hallo?